Nogen, der kan give det. Ja, det lyder måske sådan en lille smule selvglad, det ved vi godt, men Viborg har jo meget stærkt hold, og det betyder, at ofte så er det ikke så meget et spørgsmål om Viborg vinder, det er mere et spørgsmål om, hvor meget de vinder med, når de pigerne tager imod hold heroppe i stadionhallen. Men Randers må vi jo nok desværre indrømme, at de får hold, som nok godt kan komme til at give Viborg lidt sved på panden. Ja, det skal nok blive spændende. De ligger lige nu op og blander sig på en delt anden plads i ligaen, og derfor er det altså en rigtig spændende kamp, der er lagt op til i stadionhallen lørdag kl. 14.30. Og vi tænkte, vi skulle varme op til kampen på gulvet med en lille kamp på ord her i radioen. Nemlig mellem Viborg HK's Rikke Skov og Randers HK's Gitte Aaen. Og indtil videre kan vi sige godmorgen til Gitte. Godmorgen. Og velkommen til. Rikke sidder lige i øjeblikket fanget i en lille snekø. Ja. Men arbejder på at være her hurtigst muligt. Ja. For ellers så må vi jo lidt modvillige erklære Randers som vinder af denne fight. En og alene, fordi modstanderen ikke mødte op. Og det vil vi jo være ked af. I hvert fald at tage på den baggrund. Ja. Men i mellemtiden kan vi jo lige sige pæn godmorgen til dig, Gitte. Du har jo indtil til denne sæson, gik i gang, jo faktisk også spillet i den grønne trøje for Viborg. Ja. Så skulle du på det store udlandseventyr. Det blev en lang kringende historie. Det gik i vasken. Du blev fanget i noget stor politik dernede. Kom et lille smut ned over Midtjylland, og er nu altså kommet på holdet i Randers. Yes. Og derfor så vil du jo altså være i den forkert farvede trøje, når der på lørdag er kamp mellem Viborg og Randers. Hvordan bliver det sådan at vende tilbage til Viborg stadionhold, men nu på modstanderholdet? Jamen, det bliver lidt sjovt. Fanklubben er vanen tro rigtig god til at tage imod tidligere spillere, og det er altid dejligt at være i stadionhallen, så jeg glæder mig utrolig meget til den kamp. Ja, altså, du skal nok blive taget pænt imod, når du løber på banen. Spørgsmålet er selvfølgelig, om du sender dig lige så pænt af, alt efter, hvordan kampen går. Ja, det er ikke sikkert. Altså, der er ingen tvivl om, Viborg er et stærkt hold, men nu spiller du jo for Randers. Mener du, I kan slå Viborg? Ja, det tror jeg helt bestemt, vi kan. Vi har en masse unge spillere med helt vildt meget at gå på mod, og så nogle rutinerede spillere ind imellem, og jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt mix, så jeg tror på, at vi kan presse Viborg. Mm-hmm. Og nu er Rikke her jo ikke til at give igen, nej, kan man sige. Det må jo være tegn, at hun kommer for sent. Det er simpelthen sneen, der er i vejen for. Kampen er altså lørdag kl. 14.30, og det er ikke bare en kamp mellem Viborg og Randers. Det er jo også en kamp, kan man sige, hvor rigtig mange spillere, som lige for lidt siden var i gang med et EM, de skal mødes på hver sit hold. I alt 13 spillere, som har spillet for det danske eller andre nationer ved EM, løber på banen på lørdag efter planen. Og også blandt andet danske spillere på både det ene og det andet hold. Mm. Så lige før spiller I sammen, nu spiller I imod hinanden. Det er også lidt svært. Ja, hvordan omstiller man sig til det i hovedet? Jamen, det er faktisk ikke så svært, som man tror. Okay. Man har jo den der klubfølelse, når man kommer og skal spille mod modstandere, og så er der ikke selvfølgelig venner uden for banen, men det er næsten krig på banen. Vi glemmer det, når først de har ja, det gør vi. Røgen på. Det gør så når du eksempelvis står på banen på lørdag og kigger på Rikke Skov, som du lige for lidt siden spillede på hold med under EM, så er det ikke anderledes at se på hende, end at se på alle de andre. Altså, du kommer ikke til at tænke, at hende skal ikke være for hård ved, fordi vi er jo også lidt kammerater. Nej, det tænker man ikke. Tværtimod, så vil man gerne vinde den kamp. Så der bliver taget ved. Nå, ja. Spændende bliver det i hvert fald. Lad os kan vide, om ikke Rikke Skov har et par kommentarer til noget af det, der er kommet her. Lad os håbe, at hun er nået frem lige om et øjeblik i hvert fald, og så kan vi få hendes syn på sagen også. Og som sagt, altså rigtig spændende kamp lørdag eftermiddag 14.30 i Viborg Stadionhal. Det kunne godt være en god idé at kigge forbi, og selvfølgelig sørge for at give de grønne maksimal opbakning, så jeg kigger skummelt over på. Og de blå, så Boren G og Tættere på himlen her i morgenbasserne på Radio Viborg, og vi kan høre en masse tøsefnider i baggrunden nu. Nu er vores anden gæst, og heldigvis den lokale af slagsen fra Viborg HK nået frem, nemlig Rikke Skov efter kø, trafik, snekaos. Velkommen til, Rikke, og kom tættere på mikrofonen. Tak. Du nåede frem. Det gjorde jeg, ja. I røg og til at forsvare mig. Ja. Du har siddet i bilen på vej herned, og blandt andet jo hørt, hvad Gitte havde af såkaldte kloge ord fra Randers HK siden forud for kampen på lørdag. Er der sådan noget, der presser sig på at kommentere til noget af det, Gitte sagde? Nej, men som jeg sagde til hende før, hun er ret i, hun får en varm velkomst hele vejen igennem. Det skal nok få ørerne i maskinen, så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Og det er altid sjovt at møde spillere, som har været i Viborg før, og det har der været mange af i Randers også. Så det er en rigtig fed kamp, de der, hvor der er sådan lidt lige og bag facaden. Og så kan man sige, også en kamp, hvor der jo rent faktisk er chance for lidt spænding, fordi der er jo visse hold, når I møder dem, så er det måske ikke helt så meget spørgsmål, om I vinder, men måske mere, hvor meget med. Men Randers er jo altså ikke nødvendigvis noget hold at kæmpe sig af. Dem skal I vel tage lidt seriøse. Gitte påstår, at de kan vinde.
Er hun det? Ja, det hørte jeg. Jamen, jeg påstår selvfølgelig også, at vi kan vinde. Jeg synes, vi har et rigtig, rigtig godt hold, og det har Randers også, og er måske blevet lige tandt bedre, end de var sidste år, hvor vi havde rigtig store problemer mod dem, i hvert fald den sidste DM-finale. Men jeg tror på det, selvom vi stadigvæk har nogle mænd rundt omkring, og det skader her og der, så som sagt bliver det en rigtig, rigtig svær kamp, og det er jo bare fedt. Der er 13 med i kampen på lørdag som udgangspunkt, som har været på det ene eller det andet landshold her under EM. Jo, også flere danske. Du er på det ene hold, Gitte, og så videre på det andet. Og det kan man godt abstrahere fra. Gitte siger, det er ikke noget problem. Hun skal nok nedlægge dig, hvis det er. Der er ingen smalle steder, bare fordi I har spillet på hold sammen på landshold lige for lidt siden. Er det en gensidig? Selvfølgelig er det det. Altså, jeg er glæde, at de havde Kitte på ryggen af mig ind, mens jeg hakker en kasse ind. Det gør der ikke noget, men sådan er det jo. Og det er det, der er ekstra fedt at spille mod de hold, hvor der er mange andre, som spiller på, både fra Tyskland og nu også Danmark og hvad der ellers er. Så det er jo bare fedt. Altså, når vi er her, så vil jeg gøre alt for at kæmpe sammen med mine grønne kammerater og mod dem, uanset om de er danske eller tyskere. Og så, så det omvender vi med Danmark. Så du godt kan give det ret i, at man smider det af sig, når først jeg er på banen. Det kan godt være, at kærligt drilleri alt det der inden, men når jeg er på banen... Ja, 100%. Altså, så er der virkelig krig, og så må man jo gøre alt for at slå de andre. Og nu er det jo altså på lørdag kl. 14.30, og vi har flere gange sådan den seneste tid blandt andet set, at Viborg Stadion godt kan blive en dejlig heksekedel for modstanderne at komme i. Vi har brug for opbakningen igen på lørdag til lige at banke dem tilbage, hvor de kom fra, eller hvad? Jo, selvfølgelig. Altså, nu stod jeg hernede og reklamerede for vores kamp mod Volgograd i efteråret, og det var jo en fantastisk kamp for Viborg Stadion, som der ikke har været i rigtig, rigtig lang tid. Så jeg håber lidt, at man kører videre på bølgen og støtter os, fordi at vi har brug for det, og det bliver som sagt en svær kamp, og det var bare fedt at se, og nu vil jeg gerne prøve det, mens jeg så også er på banen, så det kan være fedt, der kommer rigtig meget opbakning. Ja, vi skal lige høre den der ballade, der havde været tidligere med skulder og arm og så videre. Det gik fint under EM, og nu har det også været pokalkamp og så videre. Er du helt... Nu er der ingenting mere, eller hvad? Du er ikke ondt nogen steder? Jeg har altid lidt ondt. Lidt ondt skal man have, når man er under de 30. Nej, altså, jeg har ikke sådan, jeg ikke kan spille selvfølgelig, men... Man er jo en gammel kone efterhånden, men jeg er fedt for slag. Ja, jeg er fedt for fejl, det tror jeg. Okay. Brede skulder. Skal vi lige have et bud på kampen lørdag mod Randers? Hvordan ender den? Tør du skyde på, hvad slutresultatet kunne ligge sådan i nærheden af? Ej, ikke lige med mål og sådan ting. Altså, nu kan det jo gå meget fra 15 scoringer. Men jeg tror, Viborg vinder. Og tør du sige sådan ikke med, hvor meget? Så bliver det en knepen eller en sikker? Det ved jeg ikke. 4-5 stykker. 4-5 stykker. Jamen, jeg vil så høre Gitte også, jo. Ja, Gitte, hvad siger du? Hvordan ender kampen? Jamen, der tror jeg, Randers vinder med 2. Du tror, Randers vinder med 2? Så lidt knepen. Jamen, som Skov siger, så bliver det en spændende kamp. Ja. Ja, så jeg tror også, det bliver et tæt resultat. Ja. Godt, jamen, vi må se, hvem af jer, der får mest ret. Kampen er i hvert fald lørdag 14.30 Viborg Stadionhal. Mød op ved enden, men vi støtter det ene eller andet, men selvfølgelig helst de grønne. Hold lørdag eftermiddag, og så bliver der en rigtig spændende kamp i Viborg Stadionhal. Tak fordi I kunne komme, også dig, Rikke. Du gad kigge forbi. Og kør forsigtigt, når I også skal hjemad igen. Der kan være en del kø nogle steder, har jeg hørt. Jeg tror, jeg bliver hernede. Ja, I skal være velkommen. Tak for det, Pia. Altså Viborg Stadionhal, det er lørdag eftermiddag. Kampoptakt og billetsalg netop nu på vhk.dk.